Det har været fantastisk at se det engagement, der har været blandt VL-medlemmer. Jeg synes, der har været interessant ved det her døgn, det har været hele ideen om på samarbejdet mellem VL, mellem FN-organisationerne og mellem Europakommissionen. Vi har alle sammen siddet med i styregruppen og ydet en indsats her. Hvis jeg kigger på, hvad der er sket det sidste år, så er det jo blevet en helt naturlig del af den måde, vi tænker på i VL og i de enkelte VL-grupper. Og det er jo derfor, jeg tror på, at den udvikling, der kan du tale om, at den eksponentielle udvikling, der også sker inden for det område, er fantastisk at opleve, at det ikke kun er en CSR-funktion. Det er virkelig blevet taget til sig. Vi har jo for eksempel 1300 spørgeskemaer, som er blevet returneret til os i de surveys, vi har kørt. Vi har haft mere end 300 mand, der har deltaget i workshops, og overordnet set har det faktisk genereret over 800 nye business-idéer. Business-idéer til, hvordan kan man drive en business på baggrund af verdensmålene. Dagens begivenhed i dag, som vi også har finansieret, synes jeg er et godt eksempel på, at der er impact. Det er en megatrend omkring SDG'erne. Nu flytter det sig, nu rykker det. Og at et helt VL-døgn handler om det, blandt andet med vores hjælp, det synes jeg jo vidner meget godt om, at vi er på rette spor. Jeg er helt sikker på, at folk er blevet inspireret, de er blevet engageret, de er ikke så fremmede over for det mere, det er ikke bare en feel good. Folk begynder virkelig at tænke den innovationsagenda, som der gerne skulle ligge i verdensmålene. Det har i hvert fald været vores budskab. Tænk det som en innovationsstrategi og en mulighed for din virksomhed. Det bliver indarbejdet i værdikæden, det bliver på topledelsens agenda. Jeg oplever folk, også når jeg overhører konversationer ude og samtaler ude ved frokosten osv. Folk er begejstret for det her. De synes, det har været super. De er vildt imponeret over talerne. Så det er også derfor, der er brug for sådan et program som det, vi har i dag, fordi det fungerer som inspiration. Det fungerer som et spark bag i. Så nu bliver vi også nødt til at gøre noget ved det. Man går hjem og ser lyset, tror jeg, der er en række ledere, der vil gå hjem og komme i gang nu. Komme i arbejdstøjet. Jeg har lært så meget i dag også, og blive inspireret også til mit eget lederskab. For det er jo også det, som VL skal. Det handler også om, at vi skal inspirere os i vores daglige lederskab og sige, hvad er det? Hvordan kan vi gøre? Jeg tror, på den store klinge, der tror jeg bare, det har været inspirerende for mange ledere at være her i dag. Og blevet tændt på, at vi bliver nødt til at gøre noget. Fortæller mig vel egentlig, at vi har ramt en agenda, som er rigtig og som er relevant. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, som vores bestyrelsesformand Jens Vitrup Willumsen også sagde indledningsvis. Der var måske tvivlere, da vi startede, da vi bragte emnet op. Det er der ikke mere. Så vi har ramt en agenda, der er så stor og så vigtig og kan have det impact på samfundet, som vi ønsker at have i VL-regi.